Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi FIFA, fordi det er jeg egentlig fået. Så nu kan jeg selv spille det. Og jeg tænker bare, at vi kan spille noget Ultimate Team. Ja. Så nu vil vi se, om vi kan få nogle gode ting der. Så vi kommer ind rent faktisk. Oh my god. Ups. Jeg må lige indrømme, at jeg har ikke helt styr på, hvad jeg laver. Okay, så det er en pakke. 2 pakker. Og nu får jeg sådan her. Nu skal jeg godt til godt det der. Og så en pakke mere. Okay. Og vent. Mange mangler jeg. Det er live. Ja, så tænk bare, vi kan åbne en masse af alle de her ting. Ja. Det. What? Just no exit and so on. Jeg kan ikke bruge den. Nej, vent lige. Sådan der. Der er mange ting her. Men det kunne godt, så kan jeg få en masse pakker. Så kan denne video blive lidt mere spændende. Ja, den har jeg. Ja. Okay, nej, hvad mangler jeg? Okay. Okay, det er en. Jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig fået så mange gode pakker. Vi har det så særlig godt, så altså. Det er ikke fordi, jeg behøver sådan nogle 90 rated kort for at få bedre mit hold. Jeg har et rimelig godt, nej, jeg har ikke så godt hold endnu, fordi jeg lige startet på det. Ja. Okay. Okay, så bare tager ham her. Jeg vil jo slippe, at man spiller der slet. Hello, like, hvordan? Altså, hvordan putter jeg ham derop? Hvor der, det finder jeg jo altså senere. Ja, det bliver sådan lidt et problem, hvis jeg ikke kan finde ud af at gøre det. Altså, så kan jeg jo gøre noget. Og nej, untradable items can't be. Så det er fordi jeg bare ikke kan. Altså, men må jeg? Transfer market locked. Nå, altså okay. Så det kan man bare ikke bruge til noget. Okay. Det er bare. Men hvis så jeg kan ikke bruge det til noget, fordi jeg kan kun bruge de her. Jeg kan ikke gøre noget med det der. Altså. Men altså
Ja, okay, jeg har fået en ny trøje, det kan jeg godt bruge. Ja, i det mindste. Altså, der er mange ting faktisk. No room. Ja. Der kan jeg skal bare bruge. Men move, hvordan? Det er irriterende. Så hvorfor må jeg ikke bare enten altså. Nå, men der er ikke sket også for jer. Jeg bare ikke kan. Det ser meget på, at de er untradable. Men alt er sgu da untradable. Man kan sgu da ikke trade, kan man? Okay. Håber, at jeg begynder rent faktisk at åbne en pakke, og jeg så rent faktisk skal tage imod spillerne. Fordi ellers er der ikke nogen grund til at købe pakker. Tjek nu. Åbne dem altså. Men ellers så kommer vi bare til at spille nogle kampe efter. At jeg har gjort alt det her. Skal vi se. Nu. Eller hvad, det her overhovedet part. Nej, det er det faktisk bare her. Se på. Oh my god. Men prøv at se her. Hvis jeg så ikke kan tage imod den, altså du. Vens. For jeg... Okay. Kan jeg så rent faktisk tage dem? Kan jeg rent faktisk... Altså... Det var sgu da... Men altså... I'm sorry. Men har jeg bare lige mistet... Okay, det var da... Jeg får bare ingen af mine ting jo. Fordi at intet er tradable eller hvad? Men altså. Okay. Ja. Men altså, har jeg bare mistet den der 94 og 95 spil nu? Nej, 93 spil nu. Så. Ja. Det har jeg så. Men jeg kan jo gøre noget. Altså. Hvor er det spil? Hvad fuck sker der? Jeg må ikke gøre en skid. Så intet er det... What? Så nu har jeg gjort det den her så. Så håber jeg, at det fjerner der er bug. Så sker der bare ikke noget. Ja, men altså okay. Det er da fedt, det der.
Nå, men okay, men når jeg så åbner de her ting, får jeg dem så rent faktisk, eller hvad? Nej, dem kan jeg heller ikke tage. Altså. Hvad er det her? Okay, move all now. Okay, det skal move all now. Ja, okay, det kunne du så godt lige at fortælle mig, altså, inden jeg mistede min 94 og 93. Ja, det... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Snishen, tror jeg. Nej, ikke Snishen. Jeg har ikke styr på mine fodboldspillere. Det er det nok. Og Black, han er god. Okay, men nu ved jeg, at jeg bare skal trykke move for. Okay, så nu håber jeg, at jeg får dem rent faktisk, altså, fordi indtil videre har det her spil ikke rigtig god mening. Altså, fordi alle kort bare er en trade evolution. Nu har man mere. Sommer. Så skal man lige trykke move all items nu. Ja, okay. Okay, lad os se, om jeg overhovedet får noget godt. Fange en rød, som savde lidt. Katja. Okay. Benzema er meget god, Hita hun er meget god. Hende der. Ja. Det ved jeg ikke. Så må jeg ikke... Det er sgu da ikke meningen. Jeg vil sgu da kun have råd på hende nu. Det vil jeg kraftigt med, ikke altså. Nu er jeg bare stolt. For ingen penge. Fordi... det er Man United til at blive en pissspiller. Ja. Godt også. Jamen der er ikke så mange pakker tilbage. Liverpool. Okay. Men så kræver det, at de rent faktisk giver mig spilleren. Go. Hvis de giver mig spilleren. Okay, vent lige bro. Nu skal jeg lige hurtigt finde ud af, hvordan man æder. Fordi jeg har ingen idé om det der. Altså skal man bare trykke move. Altså all now. Og det bliver jeg altså bare ved med at gøre. Og skal jeg prøve at sætte op. Jeg håber, at jeg rent faktisk får 94, altså Arnold. Altså, fordi... Ja, skib, altså det er bare skib. Nu skal vi være lidt hurtigt igennem. Fordi... Vi har brugt ret lang tid på det her. Men det er workout, men det er det ikke. Okay, det er fint nok. Ja. Nej, ej. Nu var det lang tid sammen, så nu kunne det faktisk komme op. Nå, ikke mere. Ej, det er heller ikke workout.
Okay, sidste par. Det er heller ikke workout. Men... Nej. Men hvorfor? Okay. No, det er fordi jeg skal complete foundation objectives. Så nu har jeg bare fået ingen af mine fucking kort. Men altså. Så var det fordi, Adobe Beyond så siger de unable to untradable items. Altså, det var da irriterende. Jeg får med at sige til dig. Lad mig nu bare. Altså, jeg guess jeg bare må save det, altså. Ja, okay. Sløsner Foundation. Og hvorhen det så? For... Men altså, det kunne de godt lige have sagt. Den Pego gode spillere. Det er foundations. Skal jeg seriøst klare alle foundations, før at jeg kan... Ej, det mener du vel ikke? Eller skal jeg bare klare en foundation? Så går det. UT foundations. Findes der ikke engang? Men altså. Nå, det der. Okay, så. Nej, det er de her. Ja. Så der skal jeg klare dem alle sammen. What the fuck er det også for noget? Sindssygt noget. Og benene må gøre bare for at kunne få spillere. Ultimate Team er jo fucking pisse, så. Okay, nu spiller vi rent faktisk, fordi... Altså... nu spiller vi, jeg gør ikke. Men drømmer man sådan klar... Ja, men sindssygt først. Men altså... Nu spiller jeg bare kick-off efter det her, fordi jeg kan mærke, at jeg kommer ikke til at magte at skulle klare så fucking mange ting, bare for at kunne få spillere. I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with England legend Sue Smith, and we're all set for the opening game of a new division rivals season. How do you see this one going, Sue? Cheers, Guy. I'm really looking forward to this one. Both sides will want to start strong. I'm not sure I could call it with the quality that both these teams have. Should be a good one. And so the first half kicks off. This is today's Atletico team. Ederson is between the posts. Luka Modric starts alongside Kevin De Bruyne in central midfield. And they go with a single striker leading the line. Oh,
Oh, maybe a bit of space now. The goalkeeper ready for it. Really Det good skulle jeg stop. seriøst have scoret. Space to attack here for Atletico. Nej, nu kan han bare løbe op, siger der. Løb op, altså min målmand er pisse jo, på grund af, at jeg kan kun få de spillere. De sidste spillere, jeg har prøvet at få, på grund af det, var det ikke sagt til mig, at jeg klarer en helt fucking sektion. Men så, der har 400 missioner, før jeg kan købe spillere og få spillere. Så. Chance to deliver into the box. Great chance here. Went to power. Got plenty of that. Så ja, Was altså, never anywhere velkommen near. til FIFA. Fofana. Alan San Maximin. Aspas. Au. Atletico regaining possession. Well, under no real pressure, but unable to keep it in play. Looking to put the cross in. Brilliant work by the man in goal. That's a top stop. Drifting in off the flank. Fuck. Jeg er så lidt, jeg er lidt rusten. Pushing forward now to make the right choice. For jeg er sådan lidt. And this could be. Hvor de så But lidt. he's fluffed his lines there. Ja, de scorer lige Just set. isn't composed when the chance comes. It could still go either way here. Alan San Maximin. San Maximin. And it's been cut out. There's the turnover. Okay. Atletico have it back. Prøv at lige have det sådan lidt sjovt. Good work to beat the marker. They won't be going any further. Nicely won. Well, what a place to lose the ball just when the chance was on. Hvorfor kan I ikke også på mig med to spillere? Sådan. Hvad fanden skulle jeg have gjort der? They've given it away here. Vores forsvar er lidt sindssygt. Chance to cross here. Fuck. Okay, hvor hurtigt er hende der lige? Really good bit of goalkeeping to keep that out. Hvor sådan And he's got 94 that one pace. away. Well, that was a great save, wasn't it? One that had to be made, or it would have been such a struggle to get back into it. Could have Oh, against the post. Hvad The for? threat was gone with the keeper in control. Aspas. This Come has to on. be. Ja! Level once again. What a game this is turning out to be. Det når være en skiver mit mål. Jeg skiver Off skal we være go at kants. 1-1 now. Ja. Sådan der. Aspas. Chance. Ej, Possession lost Aspas just at the point of something happening. Lacazette. Found nicely and in. And another. 2 goals in a matter of minutes. No wonder they're celebrating. Incredible. Comeback. So it's 2-1 as the game restarts. Skal jeg bare lige holde min føring? Eller en def på min føring op. Så bliver det ikke noget, Oh, og they de looked får in til there. sådan der. That's nicely cut out. Lige så snart der scorer. Nu må jeg gå lidt til Aspas. dag. Aspas. And it's been kept
out to deny him the double. He showed really good movement to get himself into those goal-scoring positions. Just couldn't quite find the clinical touch there. Mand kommer ind i stedet for den der... Hun er i hvert fald fucking hurtig. And that is so frustrating. Set pieces can't be wasted like that. Det er meget power. Okay. Okay. And the work pays off as they get the Så ball nu back. ved vi, at det er den eneste side, han He's får. in here. Men så kun på midten, kan man så sige. The ball is still alive. And the goalkeeper Okay. has got it back Det in er his så lidt grasp. skusen. Well, he's certainly relieved he could gather that, but what a brilliant initial save. Wasn't an easy one to keep in Nej. play. And that's a throw-in. They'll have to win the ball all over again. Okay, hun fik afleveret, selvom jeg Alex Baena. egentlig stod What a chance here. hendes Save, but not clear. med mig. Well, the effort never really looked like troubling the goalkeeper at all. Poor attempt in the end. Okay. Ball might be in here. Dum. And that has stopped any potential danger. Modric. Well, he's kept Den that må out man nicely. var faktisk god til Tornquist, eller også er han bare Yes, bedst. all the practice pays off. And that was not a good effort, nor a good choice. Oh, that's a poor attempt, that. She had other options, and you can see that her teammates are frustrated with her. Good patient build-up, but not quite the end product. And that's going to be it for the first 45 minutes. Som en match. Ja, nej, what? Han starter sgu So sgu the ball moving for the second period. Hopefully we're in store for much of the same. Det var altså ikke helt. Okay. Sådan der. Og så, nej, altså. Good work to beat the challenge. Nej, And it's hvordan? on now. And Hvordan? they've leveled it up. Nothing to split them once more. All square then, as they get things going again. Okay, men altså, gode spillere er jo Just needs the composure fucking now. Luna Oh, they scored again. The game had only just restarted after the last one. Hvor hurtigt er spillerne? Hvorfor så det? So off we go. 3-2 the score now. Bob blev bare god sådan lige pludselig. Altså, Bob blev bare god lige pludselig. Lacazette. This to level it. Ej, hvor er jeg også bare That dårlig. hammer Altså. down on that one, and the result wasn't pretty. A little careless there as the ball changes hands. Players, genuine chance, and it's in. The lead has gone in an instant, and we're all square again. Okay. Og så var der So play. level pegging once more. It's 3-all. Og sådan totalt regner man, jeg bare mistede det der, fordi Grimaldo. jeg fuckede lidt op i starten. Så fik jeg den sgu lige... Interceptions er ikke så god. Ja. Bit sloppy in possession. Hvor en høj han der. Oh my god. Jeg er lidt salget. Down nicely and in. Der er ikke noget stop. Okay, jeg kan godt give ham på den, fordi jeg så. Having a try. Fordi det er And that's as sådan, easy as it gets for a goalkeeper. Fofana. Ball back with Atletico now. Se nu for dommeren. Dommeren så sådan en fornem en spiller, som ikke nu, der var nogle modstandere foran en spiller. Yusuf Så der var bare Fofana. sådan
en. Delphine Cascarino. Som jeg så kunne Ball se på taken away dommeren. from them. Now, this has to be. Plus det And that is a terrific stop. Oh, his positioning is spot on. Really makes it difficult for the attacker. Men det blev Stops an røget, almost så certain goal there. ja, det er fint. It's put into the middle. Well, Oh held. my god. Was a corner that came right into his Der zone. kunne han altså godt bare have hævet den ud der. Yusuf Fofana Syden. Okay, Fofana er jo fucking pis. to take the lead. Ham skal It's in. okay, altså hvor And this dårlig for en the mål lead. nu. And well deserved, you have to say. If we watch this again, his movement is good as it has been all game. And although you'd expect him to finish it, he's still got to keep his cool, which he certainly did. Chance for the equaliser. Well, he went for I power love his, and got plenty of it, but it's whistled wide. Jeg skal blive på det. The referee Yes, sir. spots the infringement. Free Yes, kick it's to always- Carmen, a real it's fine. opportunity this. Så. Kommer ikke til at nytte noget. Oh, that's Men not jeg stopper nearly den close perfekte enough. grøn. Might Jeg be går somebody ikke over. else with the next one. Oh, that's horrendous, guy. Nowhere near the target. You've got to at least test the goalkeeper from there. And the game stops What? with the award of a free kick. What? Takler ham bare. Takler ham bare. Okay, altså. Bospiller. Lækkert. And this could At be. Bo skal helt tæt The på. goalkeeper does what he's there to do. Oh, the beautiful game very much on display. Real opportunity. It's a pretty good save by the keeper. Yusuf Fofana. And the work pays off as they get the ball back. Men altså okay. Nu er han jo også bare heldig, at jeg åbenbart kun... Jeg har det altid bare afleveret til min modstander. Især med de spillere, jeg har. Altså, og Bo spiller så ulækkert. Det spiller utroligt. Det løber bare ind nu. Men altså, ulækkerste spiller i verden. Og nu tager han vist, at Bo også bare fordi altså, Bo spiller ulækkert, og så prøver han at lave en anden chance, han ikke kan score. Og så jeg simpelthen nødt til at stå som der hver gang. Pavard. Lacazette. They could level it here. Men altså, really what good chance the has fuck? gone. It has, and this is where you look over and you're so pleased that the flag's gone up because you've got to be finishing that. Skib for fanden af irriterende. Alex Bain. Altså, han skulle lige få det der heldige mål der. Great chance here. And ready for it coming his way. Eller hvis jeg ikke var det heldige, fordi altså, min bog gik sådan. Bare, der blev han ikke helt sådan til. Alex Lacazette. Aspas. Men altså, og mine spillere kan ikke finde ud af Regain spillet. possession. That's crossed the line. It'll be a throw. Play continues as the ref lets that go. And no Men jeg advantage gør jo there. ikke det skulle der Play skub. brought back for the Jamen free altså, kick. nu må de stoppe. Nu må de stoppe. Jamen altså, hvor det... Hvor var vi? Men altså, mine spillere går bare væk fra der, hvor jeg afleverer. Well, nobody seems to want to keep the ball for long here. Well, just listen to this atmosphere. It's been such a tight game, but the fans are certainly doing their bit, just trying to get them over the finish line. That looks like a good advantage. Men det var play. engang der, når jeg sigter.
Delphine Det er sådan, Cascarino. hvor det så kan- Lacazette. Men altså, hvor min spiller lort. Oh, he's left his man behind. Oh, what a good stop to keep them in this. Well, that could have been game over. Time really against them now, though. Amen altså. And the corner is fired in. And he got his head to it. He's missed horribly. Poor effort. Wasteful from Atletico. Lacazette. Showing good width with this attack. Men altså, hvor er Bo Klam? Bo kan... Så. And that's the final whistle. A positive result, at least as far as the home fans are concerned. Sue, what did you make of their performance? Yeah, there wasn't much in it, to be honest. It was a real... Så ja. Så kan man også spille Spilloides. Det kan sgu skal jeg spille fucking. Don't blink, don't wait, don't walk your late, don't fall from grace, behave, don't trip, sachet. Okay, sachet. Det er jo til for en single player draft. Phone after age, don't change your name. No, It's all the rage. kost penge. Kost penge. Smile, don't have a glass, don't stay a while, don't take a pic. Men ja, men jeg skal alligevel ikke spille med Ultimate Team, fordi... Jeg magter ikke at skulle tage alle de her missioner, fordi det gør det så. Continue manager-karriere med TK. Selvfølgelig. Nej. Nej. Ja, okay, så må jeg så lige putte... Hvor er min midten? Er min midten, som bare blev solgt, mens jeg var væk? Nej, herinde. Men det vil jeg gerne have. Sam Delaney. Ja. Ja. Så måske vi gør sådan der, og så advance. Prøv lige at komme der. Okay. Jeg tror, at vi spiller den her kamp spiller vi, for jeg er lidt bange for, at vi ikke kommer til at vinde på grund af, hvis jeg spiller mod dem, så på en måde tabte jeg 2-1. Altså hvor jeg quicksimmer på grund af, jeg regner med at vi vinde. Our cameras Det er on åbenbart one ikke, så man. jeg tror. Up against his former club. Will he make an impact? And hello from East Anglia. This is the scene here at Carrow Road. I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson. And what we have for you is live action from the Championship. It's Norwich City facing FC Copenhagen. Well, both teams know they need to start the game well here. Try to dominate the midfield area and get their Oh my creative god, players on okay, the ball. hvorfor er han This spiller should be an interesting game, I think. Okay, jeg er så også i CK, ikke? Altså, jeg er dansk kode. Altså, I mister jeg ikke bomben, Nå, jeg hjalp ham, det var et fucking selvmål, altså, what? Eller var det? Well, just watch this Ja, again. der ramte det Change spiller. of pace, change of direction, kan and a ikke. decent finish. That's a very Min good spiller goal. døde så. 1-0 then. Very quick thinking there. Det var noget god defense. Ashley Barnes. Oh my god, jeg kan godt mærke den. Jeg skal Barnes. se, han spiller. Real chance. Handed away by the keeper.
Men altså, okay. Oh, big chance. Okay, jeg quicksimmer lige, og så jeg skal lige ind og se, hvor mange penge jeg vinder. Nej, det er stadig det. Og jeg skal lige ind og se, hvor mange penge jeg har nemlig. Fordi jeg skal lige se, vil jeg have råd til en ny spiller. Fjerdepladsen, jeg skal lige på en anden plads. Okay, min office. Ja, der kom 6 minutter. Hvor meget kan jeg sælge ham her for? Hvis jeg sælger ham for 4 millioner, så finder jeg så en ny midtbane, en ny cam, som er bedre end ham, som overtager det. Jeg tror også, jeg accept offer. Og når han så bliver solgt, og prøver at se ham her, bruger jeg ikke, tror jeg. Alle de er bare blokt, eller hvad? Ham der kan ikke unblokke ham. Nogle af dem kan godt blive unblokket. Fordi jeg skal lige kunne sælge sådan ting, så der lige kan få lidt penge. Uden at jeg behøver at vinde her. Jeg tror bare, jeg quicksimmer det hele. Jeg i hvert fald lige til den her sæson slutter. Og så i Premier League, jeg skal nok sådan selv spille mange kampe. Hvis jeg kommer frem til Premier League selvfølgelig. Men nu ser det ikke så lyst ud, fordi jeg taber sådan lidt. Jeg er på 3. pladsen, men hvis jeg bare lige vinder 2 kampe i streg, så burde jeg komme på en anden plads, og så skal jeg bare blive der til det slut, og så kommer jeg videre til Premier League igen. Jeg vil godt se Premier League, fordi jeg har sat FCK i Premier League i stedet for 3 Superliga, fordi man ved godt, at jeg vil vinde nærmest alle kampe i 3 Superliga, så det bliver så svært for mig. Jeg vil kun tabe kampe mod sådan noget som Midtjylland, Brøndby eller Aarhus eller sådan noget. Så jeg tror bare, at quicksimmer det. For de her kampe, de skulle jo også meget gerne ikke tabe mod nogensinde. Altså. Jeg gerne vil vinde. Det gjorde bare det ikke. Så må jeg simpelthen vinde mod QPR. Vent. Jeg skal lige huske rent faktisk at lave de her view. Se Jørgensen. Han bruger jeg ikke gøre. Nej, jeg bruger ham ikke gøre. Så jeg tjekke, bruger jeg ham, fordi sådan skulle da. Så kan jeg sgu da få mange penge i forhold til. Altså at jeg bruger ham. Ja, jeg bruger ham som. Men så kan jeg jo bare lige gøre sådan her. Ikke? Og så kan jeg så. Ja, fordi. Ja. Okay, så kan jeg også lige få 3 millioner af det. Så det tror jeg faktisk, jeg gør. Klart. Ja, accept. Ham der, han bliver ikke solgt. Altså, der er bare noget. Jeg sælger ham. Jeg slet ikke, når det hold, som jeg lige har lavet uafgjort med. Igen. Og så approach. Kan det bare komme og se det? Skal vi bare til igen. Nu bliver man solgt. Jeg bruger ham ikke så altså. Det kan godt lige se det der. Altså, jeg tror, at den FCK-spiller komme til Juventus, men ja. Gravenberg, han skal spille for mig, kan jeg godt mærke. Altså, han er min bedste spiller. Okay, det ser jeg sgu da aldrig nogensinde ja til det der. Hvornår har jeg sagt ja til det? Hallo, hvad? What?
Det har jeg sgu da ikke sagt ja til. Nu skal jeg bruge ham der. Jeg har sgu da ikke sagt ja til noget. Siger han bare arriving, eller det har jeg men også det er dejligt. Det skal jeg sgu. Okay, skal jeg bare prøve at købe en spiller? Okay, altså, jeg kan måske købe, måske bedre Jackson i stedet for ham, der har jeg lige købt. Han kunne godt blive, han kan blive bedre, for han er kun 19. Altså, og det ser faktisk ud til, han bliver bedre passing, bedre dribling. Og han er også glad lige nu. Jeg kan måske faktisk, hvor gammel er han også? Han er 27. Jeg kunne godt købe en ny målmand. De her 19, 18 og 18. 31, 22. Ham der kan jeg godt blive, for han kan blive bedre. Men melding. Jeg kunne nok godt få mig en ny melding. Altså, hvis vi gør sådan her. Left back. Så vi putter melding derind, og så ham der, han kan vi bare putte. Sådan. Okay, jeg skal lige, okay, så, ja, godt, jeg tror, jeg køber en ny left back. Igen, men hvor mange penge har jeg nu? Jeg burde have sådan, ja, 17 millioner, det burde være nok til at købe en god spiller, som skal være bedre. Meget rating skal den her for at være bedre. Det skal bare over 73. Hvis I bare kan finde en 76, det burde vi godt kunne gøre med de penge, vi har. Jeg håber det. Nej, vent lidt. Jeg skal skrive dem på transfers. Search players. Okay. Så age position, det skal så være defense og left back. Age, ja. Mindst 17. Mindst max 25. Og transfer status. Jeg kan starte med at se, om der er nogle free agents. Det er der bare sådan overhovedet ikke. Okay, godt, så det kan vi ikke bruge. Jeg prøver at se, allerede her til 9.000. Men vi kan måske købe en der bedre. Men hvor gammel var ham her heroppe? Eller ikke 10 minutter. Han er ja, der 25. Han skal have kunne I godt købe. Mindre. Hvor var han? Ham er jeg god til. Ham er jeg slet ikke god til. Ham er jeg heller ikke god til. Så. Ham er jeg heller ikke god til. Okay. Ham er jeg heller ikke god til. Okay, godt. Jeg tror bare, jeg går på køber. Den 9 millioner. Der var jeg. Fordi han er god. Ja. Shortlist interest for nej. Ham vil jeg approach to buy. Og vil jeg gerne købe. Add silver phone. No. Hvad transfer? Jeg kan bare lige gemme 60.000. Som beat offer.
Vent lige. Vent lige. Ja, kom lige til at kigge forkert på hvad jeg gjorde. Så nu gør jeg lige... det var måske ikke lige så smart, det der jeg gjorde. Jeg kunne muligvis tage lidt forkert. Jeg kunne muligvis læse det som hans lån. Nej, hans løn. Det var ikke hans løn. Nu er det 79.000, koster 31 millioner. Sådan sindssygt. Jeg kan godt bare købe den her 75. Så den 77 her. Okay, ja, nu. Og så skal jeg lige huske der. Jeg skal lige læse ordentligt. Approach to buy, sådan der, ja. Okay, ja, så offer transfer fee. Så det bliver bare 13. Nå ja, jeg er dum. Så bare nu her. Faktisk, jeg vil gerne give dem 1.000 ekstra. Så kan de ikke sige nej. Nu er 16 millioner. What? Okay, jeg tager ham, fordi jeg har lige brug for nogle nye spillere. Ja. Ja, nu har jeg ham på mit hold. Okay, fedt. Nu skal jeg bare lige ind og sætte ham ind. Okay, faktisk. Han er bedre end melding. Ja, hvor er han så? Har jeg ikke lige købt ham? Men så... Nå, okay, altså som... Spild penge. Men jeg tror, vi tager 5 kampe mere, så... så er det det. Eller måske bare den her kamp. Og jeg skal ikke spille den. The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest stage get ready to clap. Den kunne ikke se mere. Også. Ja, 2-2. Okay, men det var alt for i dag, guys. Husk at like og subscribe for mere content.